Hej alle sammen, og velkommen til min nye YouTube-kanal. På den her kanal, der vil jeg spille en masse forskellige spil, og det bliver både let's plays og commentaries og alt det der, som I kender fra alle mulige andre YouTube-kanaler. Så hvis I synes godt om det, eller synes det lyder godt, så håber jeg, I vil give det et subscribe og den her video et like, og så turn on that notification bell. Men det var egentlig bare det, jeg ville sige til den her velkomstvideo, så jeg håber, I kunne lide det, og jeg håber, vi ses senere. Ha' det godt i mellemtiden. Hej.